fra denne her. Se. Nu skal vi skåle. Hey. Og Rune, du skal have et glas. Er du Ja, glad for film? Vi vil gerne sige glædelig jul fra Nordchile. Så vil vi gerne skåle med jer alle sammen derhjemme. Vi ved, at klokken er 8 eller sådan noget hjemme vi er. Ja, klokken er 4 her. Den er kun 4. Vi sidder her med udsigt til Stillehavet. Dejlige bølger. Og det er varmt. Og vi savner risengrød, risalemang, Flæskesteg. Og juleand. og gaver. Men ellers er det meget dejligt. De piller flæsken af svinekød her. Det er det, når de har. Glædelig jul! Glædelig jul alle sammen. Vi glæder os til at se jer derhjemme. Skål! Skål!